til kunstkalenderen. Hvor er vi? Jo, vi er i Strandgade på Christianshavn, og vi er i nummer 30. Men hvorfor er vi her? Ja, det viser sig, at det var næsten en tilfældighed, at Vilhelm og Ida Hammershøi kom til at bo her. De var ude at gå en tur, kigger op på første salen, ser, at der er en lejlighed, der står tom, og så lejer de den. Og det bliver der jo en lang række værker ud af, blandt andet også det, som vi kigger på. Men hvorfor er vi lige præcis her? Hvad var det, der fascinerede Hammershøi? I dag prøver vi ligesom at kigge udenfor, kigge ud af vinduerne. Vi er på Christianshavn, og vi er i det her hus i Strandgade. Og det er jo en ældre fascinerende bydel, som jo også i den grad inspirerede Hammershøi. Det hele begyndte i forhold til Christianshavn jo med, at Christian den 4. havde en idé om at udvide Københavns befæstning og sørge for øgede handelsmuligheder i form af noget mere havn. Det her er en plantegning over det, hvor man både fornemmer ideen med bastionerne, og så at man havde muligheden for at sejle ind, og at varerne så senere hen blev fragtet med hestevogn. Og det her var ideen. En lang række pakhus, det her er Strandgade 30, og når varerne så kom fra havet, fra skibene, blev det omlæsset i pakhusene og efterfølgende ompakket og distribueret og viderefragtet via Kongens Gade. Der har været en hel del ejere. Den første ejer af Strandgade 30 var borgmester Mikkel Vibe. Og her kan vi også se området med pakhusene. Det her, det er Strandgade nummer 30, vi ser her. Og hvordan så det så ud på Hammershøis tid? Jo, det kan vi se her. Der er en tegning fra 1899, altså 2 år før vores maleri blev malet af gården. Og det her, det er et fotografi, hvor vi ser Vilhelm Hammershøi i gården og Ida oppe i vinduet. Så på spørgsmålet om, hvor er vi, så er vi altså på Christianshavn, og det var et sted, der fascinerede Hammershøi. Og det interessante er, at lige præcis den lejlighed, Strandgade nummer 30, havde hans lærer også boet, da han var barn. Og hans lærer på Kunstnerens Fri Studieskole var P.S. Krøyer. Og P.S. Krøyer har for samme lejlighed malet det her maleri ud over byens tage og skibsmasterne. Så selvom vi denne gang koncentrerede os om en placering i byen, så må man sige, der ligger altid en historie og venter. Der er aldrig ingenting.